Førerhunde er blevet en eftertragtet vare, og det har sat gang i en tendens blandt hjælpsomme danskere. Indtil videre har 30 familier rundt omkring i landet meldt sig som værtsfamilier for en førerhund. Se bare med her. I en have i Holbæk løber Sansa rundt og leger. Kom så! Ja, kom så! Ja, du er dygtig! Den 9 uger gamle labradorhvalp bor hos Jes Ellefsen og hans familie. Du er dygtig! Du er dygtig! Men Sansa skal kun bo her i et år. Sansa skal være førerhund for en blind. Familien Ellefsen er en af de 30 familier i Danmark, der lige nu er værtsfamilie for en kommende førerhund. I haven, Tanja? Ja. I dag får Sansa besøg. Der var du. Goddag. Og du der livet gevaldigt. Tanja Nørager er førerhundeinstruktør, og hun skal træne med Sansa. De skal træne, men inden da skal de voksne lige have en snak om Sansas udvikling. Så når hun har sat sig, så kald hende væk. Ja. Kald på hende, og så giv hende en godbid for at skynde sig væk derfra. Ja. Og så kan træningen endelig begynde. Så giver jeg hende en godbid for at følge med. Så gør en lille smule. Ja, det var fint. Imens Sansa får en lur oven på kommandoer og godbidder, reflekterer Jes over valget om at få et nyt familiemedlem. En god samvittighed over, at nu har jeg været med til at føre hund, ikke? Og jeg siger det faktisk sådan med sådan en stolthed i stemmen, når der er, at vi skal have en hund, en førerhund. Men samtidig er han også bevidst om, at Sansa er en midlertidig gæst. Jeg er klar over, at vi skulle af med hende efter et år. Og jeg tror da, at den mindste af børnene vil blive rigtig ked af det. Det tror jeg også, at vi bliver, men ja. Sansa kan nu se frem til et år hos familien Ellefsen, inden hun kan gøre hverdagen lettere for en blind. Er du og din familie også interesseret i at have en hund som Sansa boende, så kan du se mere på Dansk Blindesamfunds hjemmeside. Det vigtigste, hun sådan kan, det er, at hun skal kunne være alene hjemme. Hun skal komme, når man kalder, og hun skal gå pænt i snoren. Det er de 3 grundting, som er allervigtigst. Så skal hun selvfølgelig være sød og imødekommende. Hun må ikke være aggressiv, og hun skal have en normal tilgang til tingene. Altså hun skal ikke være sådan en, der er skræmt for nye ting, eller for larm, eller for uforudsigelige ting, der dukker op. Ikke? Det skal hun ikke. Men det vigtigste, og det er det, som vi lægger mest vægt på ved foderværtsfamilien, det er alene hjemmetræningen, gå pænt i snoren, kom når man kalder.